Det er jo tilnærmelsesvis det sidste faglige indslag her i dag. Nogle af jer har måske været op klokken 5 i morges for at nå hertil, men jeg håber, vi kan fastholde jeres opmærksomhed. Det her var jo det perfekte afsæt for den her samtale, vi skal have på scenen. Læsning som social markør, sagde Mads Jæger. Det synes jeg var interessant. Og så den store glimtende pointe, vi har ikke alle med. Og et tilbagevendende spørgsmål i den her forsamling, det er jo, hvordan får vi flere til at læse, både børn, unge og voksne? Hvordan får vi flere til at opleve læselyst? Vi har jo ikke knækket nøden endnu. The work is not done. Læselyst, det er et begreb, der er blevet brugt rigtig meget de sidste 20 år. Og what's not to like, læsning og noget med lyst, det er der bare alle tiders. Nogle gange, når man bruger ord rigtig, rigtig meget, så bliver de slidte. Og man kan få brug for en ny palet af ord til at arbejde med et emne, for eksempel læsning. Jeg skal se, ja, og jeg har, der skal et andet slide på lige om lidt. Det har jeg sagt nu til dem, der står for det. I har fået en lilla sag, der ligger på jeres pladser. Og det er simpelthen en indføring i en ny model for folkebibliotekernes læsebegreb. Læsning er ikke bare læsning. Og I får en appetitvækker, en lille indføring i en samtale her, som jeg skal have med dig, Christina Nygaard. Du er leder af Aalborg Bibliotekerne, leder af Aalborg Centralbibliotek, og dermed har du også en stor aktie i Centralbibliotekernes temaspor, der hedder Glæden ved sprog, litteratur og læsning. Det lykkedes for mig at få det hele med. Den anden, der er med i samtalen, det er Thomas Ilum Hansen. Du er forskningschef ved UC Lillebælt, Erhvervsakademi og Professionshøjskole. Jeg har repeteret det 10 gange i dag. Du har også andre kasketter, og du er en af de meget vigtige hjerner bag den her sag. Jeg skal sige, at her i forsamlingen i dag, der sidder der biblioteksledere, der har bidraget med dygtige medarbejdere. 60 biblioteksmedarbejdere har været med til at kvalificere den her model, udfordre den og give bud på, hvordan den kan bruges i praksis. For man kan jo sige, jamen er det ikke fint nok bare at snakke om læselyst? Og læsning, det kan vi jo alle sammen godt lide. Jo, på en måde. Men prøv at tænke over, hvad kaldte I en låner, bruger, borger for 20 år siden? Der var måske mange af jer, der sagde lånere. Nu kalder I dem måske noget andet. Nogle steder hedder det en bibliotekar, nogle steder hedder det en biblioteksvært. Det betyder jo noget, hvilket sprog vi bruger. Og så er det rigtig grimme eksempel, man arbejder i en socialforvaltning, der er sandelig forskel på at arbejde med en klient eller en borger. Så det er bare lige for at understrege, at det sprog, vi bruger, det betyder noget. Jeg skal se, der ligger modellen. I får kun et slide. Det er det her, I skal holde øje med. Og jeg vil simpelthen starte med at spørge dig, Christine. Hvad er det, verden ville mangle, hvis vi ikke havde sådan en model? Hvad den ville mangle. Ja, hvorfor har vi brug for den? Ja, hvorfor vi har brug for den. Jeg synes faktisk, dagen i dag, godt nok med andre vinkler, men dagen i dag har egentlig vist lidt, hvad hvis vi taler fra et biblioteksvinkel, hvad bibliotekerne, og dermed synes vi jo selvfølgelig også, verden har brug for. Vi har jo en læsekultur, som vi alle sammen godt ved er udfordret. Vi har en hel masse biblioteker med en hel masse personale, som udmærket godt ved, hvorfor læsning og litteratur er vigtigt. Men derfra og så til at blive sådan fuldstændig skarpe på, hvad er læseopgaven så for bibliotekerne, der er alligevel en vej. Og jeg synes, vi hørte det meget godt ved et af de tidligere oplæg, hvor der blev sagt, at jeg tror, Rune, når han var ude på bibliotekerne, så snakkede bibliotekscheferne om, at man tumlede lidt med at finde ud af, hvad er opgaven lige i forhold til verdensmål eller sådan et eller andet. Det gør vi egentlig rigtig mange steder. Nu må jeg passe på, ikke tale for alle. Nu taler bare lige for Aalborg. Det gør vi egentlig også, når vi snakker om læseopgaven. Det der med at blive super skarp på den. Og det modellen kan, er jo blandt andet at gå ind og få et dialogværktøj på sit eget bibliotek, hvor vi kan få snakket det der igennem med, hvad er en læseopgave egentlig i dag? Hvad er den for os? Hvad er den lokalt? Hvad er den internt i huset? For der har vi også forskellige forståelser af det. Og hvad er det, når vi går ud af huset? For at blive skarpere på, om vi kommer raden rundt, det vi lige hørte lige før, når vi forskellige målgrupper, eller når vi lidt de samme, og er det de samme greb, vi bruger hver gang, eller husker vi faktisk, der er rigtig mange, vi kan dreje på? Og det synes jeg, modellen kan være med til. Thomas, jeg vender blikket mod dig. Hvorfor har vi
brug for den her model, og du må gerne tage det store brede vi, ikke bare folkebiblioteksperspektivet, men sådan samfundet i det hele taget, når læsning jo er en central markør. Intet mindre end samfundet, ja. Altså det vi fandt ud af, en del af baggrunden for hele modellen var jo blandt andet den undersøgelse, som jeg kan se mange af jer har liggende, som jo blev gennemført sammen med to kolleger, Stine Reinholdt Hansen og Morten Pedersen. Og det vi kunne se, det var, at når vi måler på, hvorfor her var det jo så børn og unge, hvorfor de læser, og hvad det egentlig er, der driver deres læsning, så er det jo mange ting. Og det er ikke alle sammen, der falder ind under læselystbegrebet. Faktisk bliver det for snævert, det var for fattigt det sprog i forhold til at beskrive, hvad det egentlig er, der driver læsningen. Meget interessant, så kunne vi se, at der skete et skift fra 7. til 8. klasse, hvor i 8. klasse blev det vigtigste formål ikke at læse for sjov, hvilket sådan er en indikator på lystlæsning, men faktisk at læse for at vide noget. Det kan man forklare med mange ting, måske eksamen osv., men det kan også være den kognitive udvikling. Det, der er pointen her, det er, at det peger meget tydeligt på, at vi har faktisk brug for en bredere palette for at kunne forstå de ting, der driver læsning. Og når det så er vigtigt, så, er det jo, så handler det jo om, at der har været mange forskellige ting, som der tidligere har gjort, at man satte fokus på læselyst. Fordi Danmark, i de store internationale undersøgelser på tværs af de 50 OECD-lande, der ligger Danmark jo anden nederst i forhold til, når vi måler på læseglæde. Og det er klart, at når vi ligger så skidt, så skal der jo noget til. Og derfor har der jo været særlig fokus på læselyst. Det vi gerne har vil vise, det var, jamen altså, lyst er jo en faktisk meget subjektiv personlig ting. Det er ikke så simpelt at skrue på. Så for ikke kun få den der meget private personlige tilgang til et lystspørgsmål, så vil jeg gerne brede paletten ud og så sige, jamen altså, hvis vi skal forstå, hvad vi kan gøre i konteksten omkring læsning, så er det nok lidt fattigt primært at snakke om lyst. Jeg ved jo, at du har beskæftiget dig med mange ting, også læsning, i en skolekontekst i 20 år eller mere. Hvad er det dog, der har gjort, at du har følt dig motiveret til at gå ind i den her folkebibliotekskontekst og arbejde med læsning? Altså det er mange grunde, men den primære det er, at skolen kan ikke gøre det alene. Altså vi har en tendens til, at når vi har et samfundsproblem, så skal skolen løse det. Men skolen kan ikke løse det her problem alene. Og hvis I husker, da der blev snakket meget om PISA-chokket i 2001, og faktisk var der nogle internationale undersøgelser helt tilbage til 1993, der gik der jo chok gennem befolkningen, fordi vi var ikke verdensmestre, som vi troede, i forhold til undervisning og i forhold til at få dem til at have læsekompetencer. Og det betyder jo, at der har været en massiv indsats inden for skolen i forhold til at øge deres læsekompetencer og deres læsefærdigheder. Det betyder også, må vi jo samtidig sige, og det har vi også undersøgt i forhold til skolen, at det kan ind imellem blive lidt instrumentelt. Der er meget fokus på at læse, fordi de skal kun noget andet, altså fordi de skal være arbejdsduelige, de skal være arbejdsmarkedsparate, de skal være uddannelsesparate osv. Og det spiller jo ikke så godt sammen med læseglæde. Og derfor så ved vi, når vi så undersøger læseglæde samtidig, så kan vi jo se, at det kan godt være, at de lærer at knække koden. Altså det er jo det med at kunne læse, ikke? Men de knækker ikke den litterære kode. Altså de får ikke adgang til hele den det reservoir af kultur, som der ligger i litteraturen. Så for mig var det vigtigt at så sige, skolen har en vigtig opgave, men skolen skal gøre det sammen med andre, og der er biblioteket en ret stor dannelsesinstitution. Men det er jo også en institution, som der kan spille sammen med civilsamfundet. Boghandlerne, nu hørte vi jo lige før, at det er ret dyrt med litteratur i Danmark. Altså alle de her aktører skal i spille, og det kan skolen ikke gøre alene uden biblioteket. Det er jo sød musik i vores ører. Nu taler jeg lidt på alles vej. Tak for det. Jeg synes, vi skal dykke lidt ned i modellen. Nu har vi ligesom nævnt den nogle gange, og jeg håber, I har slået op i den lille publikation og fundet den frem. I tager selvfølgelig også noter undervejs. Ja, tak skal I have. Altså, Christine, hvis du med dine egne ord skulle fortælle om altså den her model, hvor der er en læser inde i midten, og så er der fire bobler. Stille og roligt. Nogle af jer vil kunne huske firerumsmodellen, som var meget udbredt for, jeg tror, den blev lanceret i 2010, som var sådan en måde at kunne, altså et instrument til at kunne arbejde med bibliotekets rum. Både de fysiske rum og det digitale rum. Vi har haft den her firerumsmodel lidt i baghovedet, men nu med læsning som overskrift.
Hvordan vil du forklare den her model? Ej, jeg føler næsten, jeg sætter dig til eksamen. Det føler jeg egentlig også. Ja, ja. Men hvis du sådan skulle sige det sådan... Især fordi jeg har jo faktisk ikke arbejdet med den her model. Det så det bliver, det bliver virkelig det bliver en amatørversion af hvordan den her den model skal forklares. Det er faktisk, hvis jeg vil trække den over, selvfølgelig straks trækker den over i en anden retning, så vil jeg sige, at det der er det fede ved den, er jo netop, at man faktisk kan bruge den afhængig af, hvem man er, hvor man står. Altså, den kan bruges både ude lokalt, men den kan også bruges på chefniveau, og den kan bruges ned igennem, både personale og ud til samarbejdspartnere og med borgeren selv. Så den har mange forskellige niveauer, man kan gå ud fra. Det er egentlig noget af det, jeg godt kan lide. Og så kan den bruges uanset om man snakker om de helt små eller de rigtig gamle. men ellers, noget af det, altså sådan som jeg forstår den, så er der jo netop de her fire bobler, som I kan se her om bagved, eller hvad vi nu kalder det, hvor at nogle af ordene er meget hjemmevante for os, som for eksempel læselyst og læsemotivation. Det der med at arbejde med litteraturinteresse og litteraturengagement, det tror jeg, at vi er mange, der måske arbejder sådan lidt mere tilfældigt med, hvor at læselyst har været virkelig sådan det har været et indsatsområde i mange år, både for skolerne og for bibliotekerne, på forskellige måder, men det har alligevel været samme gang i det. Det, jeg synes er interessant her i forhold til, hvis jeg skal arbejde med den, det er, at netop også, at ordene og grebene betyder rigtig meget. Det er ikke ligegyldigt, om hvilken af de her bobler, du arbejder med, hvad for nogle greb, du tager fat i. Altså, det er også i forhold til netop, at skal det være, altså, bliver det pligtlæsning? Jamen, det gør det, hvis du går til læselyst på en måde, så ryger du måske lidt mere over i at skulle læse motivere, men hvis du griber det an på en anden måde, så kan du måske skabe litteraturengagement. Så jeg tænker egentlig, at det, den arbejder med her, er nogle forskellige vinkler ind på læsning og på litteratur, både gennem det indre og gennem fællesskaberne, og gennem et fokus på læsning eller et fokus på litteratur. Og så kan man lokalt vinkle det i den retning, som man synes kan være interessant, eller man kan tage et overordnet view på, hvor ligger vi egentlig? Altså tænk, kommer vi til at gøre i Aalborg? Hvor ligger vi, hvis vi tager alle vores læser- og litteraturinitiativer på brættet her? Hvor er der så nogle steder, hvor der er smalkost? Og det vil der være. Ja. Tak for det. Det er jo, Thomas, du har jo siddet og forsket og skrevet og trukket på sociologiske forskere og psykologiske teorier. Altså, hvis du skulle lave den der elevatortale gennemgang af modellen, hvad går den så ud på? Jamen, den går ud på, at når man skal anlægge forskellige perspektiver på, hvad det er, der driver læsning, så kan man trække på forskellige typer af forskning. Og noget af det, der var egentlig ret slående, det er, at de forskellige forskningstraditioner, de taler ikke altid sammen. Men der var nogle forskningstraditioner, der har meget fokus på individet, og som kan være med til at belyse læselyst, for eksempel. Fordi altså, læselyst, der er sådan en helt psykologisk tradition, altså hvis nogen kan huske Freud og lystprincippet, der er sådan en lang tradition for i forhold til, hvad er det egentlig, der sker, med når vi læser af lyst? Hvad er det for nogle behov, det opfylder? Hvorfor er det, at den her selvforglemmelse, den kan være vigtig? Og der er nyere forskning, der viser, at den er faktisk ret vigtig at kunne blive opslugt af et litterært værk, fordi forudsætningen for, at man kan udvikle empati i forbindelse med læsning, det er faktisk det, man kalder affektiv transport, altså man bliver grebet af teksten. Så der er rigtig meget psykologisk forskning, der siger noget omkring det, men siger det primært i forhold til individet. Det gør det, jeg har kaldt læsemotivation også. Og det, vi lige skal lægge mærke til, det er, det, der kan være svært nogle gange, det er, at vi bruger dem jo tit lidt som synonymer. Lyst, motivation, engagement osv. Men man kan faktisk godt se nogle forskelle, fordi at der er rigtig meget af den her motivationsforskning, der i højere grad anlægger et begrundelsesperspektiv, hvor det i højere grad handler om, hvilke rationaler ligger der bag, hvilke formål er der. Og der suppleret med vores store kvantitative undersøgelse, der lavede vi også nogle kvalitative interviews. Og noget af det, der er interessant, det er, at den enkelte læser kan sagtens være drevet af flere ting. Der er jo nogen, der satte ord på det. Vi havde en tosproget, som faktisk læste, på trods af, at han kom fra en familie, der ikke læste, der så siger, jamen det er jo egentlig dobbelt op for mig. Altså, han kunne godt lide at blive opslugt, men det her med at faktisk tilegne sig sprog og udvikle noget, som han kunne se, han ville få brug for, fordi at der var en vis ambition i hans familie, så der var sådan nogle andre ting, det også kunne dække af. Så på den måde er der jo mange forskellige psykologiske drivkræfter.
Når man så kommer over, og det er så den venstre side af modellen, når man kommer over i den højre side af modellen, og det der var udfordringen ved at lave den, det er, at på en måde burde den jo være tredimensionel. Altså der er altid et eller andet, når vi skal have det ind på to dimensioner. Det er derfor, der står læseren i forgrunden og litteraturen i forgrunden, fordi selvfølgelig er litteraturen med hele vejen, og det er læseren også. Men der er lidt forskel, fordi når man skifter over til den anden side, så begynder man at få mere blik for, i forhold til engagement, hvilken forskel gør litteraturen som litteratur? Hvilken forskel gør den i forhold til fællesskaber? Der kunne jeg finde sociologiske og sociokulturelle studier, det vil sige nogen, der sætter mere fokus på konteksten. Nogen, der sætter mere fokus på fællesskabets betydning. Og det er jo derfor, at der kommer et skift i forhold til, at der er nogen, der i højere grad er drevet af, og det er jo ikke mindst blevet boostet af sociale medier, at vi begynder at bruge litteraturen til at forhandle vores identitet, iscenesætte sig selv på bestemte måder osv. Så det var meget interessant, at det kunne man finde forskning der. Og når vi så kommer op i det sidste hjørne, der er faktisk en del uddannelsesforskning, fordi der er man jo også interesseret i, jamen altså hvis man bliver uddannet, og man bliver introduceret til litteratur, hvilken forskel gør det så? Og litteraturvidenskaben bidrager også til op. Og det er nogle andre ord, der kommer på. Og det største udfordring med så meget forskellige forskning, det var, hvordan oversætter man det? Og jeg har sådan lavet en lidt simpel metafor for det. Altså, lysten er meget momentan og her og nu. Det er gnisten. Det er ligesom det, der sætter det i gang. Når vi kommer ned til læsemotivation, så er det grunden, eller de grunde, man har i højere grad. Altså det, man ligger til bund, grund for, at den her læsningens ild, hvis man skal tage metaforen, får lov at udvikle sig. Det, der er over ved litteraturengagement, det er jo fællesskabet og den ånd, der er i at være sammen omkring det. Så det har jeg kaldt gejst. Der var lidt med nogle g'er. Det spillede lidt, hvis man kaldte det noget med g det hele. Men det er jo gejsten. Det er ligesom det, der blæser, så det flammer op. Og det, der så er i interessen, og det kan man se inden for interesseforskning, det er, hvis det får lov til at virke et stykke tid, så bliver det til en glød. Det vil sige, det er noget, der varer ved. Det har ikke så momentan en karakter. Det behøver ikke at være lystbetonet hele tiden. Man kan faktisk godt være selvantændelig. Altså man kan faktisk godt motivere sig selv. Man kan faktisk godt vende tilbage. Så det er så gløden. Og det var jo simpelthen det billede, I kan prøve at tage med jer. Altså gnisten, grunden, gejsten. Nej, du sagde det forkert rækkefølge. Det er rigtigt. Og til sidst gløden. Gløden, der ligger og ulmer der. Jeg supplerer lige med, at det er totalt anekdotisk. Min nu afdøde far, der var glad læser, da han var dreng, så fik han travlt med at arbejde, da han var ung og voksen. Han var sådan set dansklærer, men han læste ikke så meget. Da han så blev pensionist, så vendte han tilbage til læsning, for han havde jo læseinteressen. Han skulle så godt nok træne sig selv op til det, men det kom tilbage. Men der er selvfølgelig der element af, at der bliver etableret en interesse, mens man er barn og ung. Så det kan jo godt være noget af det, man gør i bibliotekerne, når man tænker, åh, de gider ikke læse lige nu, og er det indsatsen værd? Men det sandsynliggør, nu siger jeg det måske sådan, jeg tolker lidt for meget, at det måske bliver noget, man kan vende tilbage til i løbet af livet. Du har også brugt ordet interessedannelse, og det er også i det felt, vi spiller ind som folkebiblioteker. Christine, hvad håber du sådan allermest, at den her model kunne blive brugt til i folkebibliotekerne? Du behøver ikke komme med et eksempel, du må gerne komme med flere. Jamen jeg håber sådan set bare allermest, at I tager den med hjem under armen og bruger lige en times tid til at sætte jer lidt ind i den. Fordi da jeg så den første gang, ligesom med så meget andet, vi laver i den her verden, vi laver rigtig mange undersøgelser, vi laver rigtig mange modeller og redskaber, så tænkte jeg, nå. Men da vi dykkede ned i den og begyndte at snakke om det, altså da samtalen, dialogen kom i gang omkring den her model, så fik jeg bare den ene aha-oplevelse efter den anden. Og det håber jeg, at salen her vil tage med hjem. Men ellers så tænker jeg bare, at den kan bruges på rigtig mange ting. Altså fra min stol kommer den som sagt til at blive brugt strategisk. Inden for bibliotekerne, der sætter vi i gang i 117 indsatser inden for både verdensmål og læsning og trivsel og ensomhed osv. Og her der har jeg faktisk fået en model, som kan være med til at gå ind og prioritere helt rent strategisk i forhold til, hvordan vi for eksempel i Aalborg vil arbejde med litteratur og læsning. Og ind i nogle lokale strategier. Men vi kan også netop, vi har jo et stort projekt i gang med, det starter med børnene, altså vi kan også gå ind og arbejde med borgerinvolvering gennem den her model. Det tænker jeg, og et af de steder, man kunne gøre det, det var jo også på vores indretning. Altså, fordi jeg synes, det er rigtig interessant det der med, at grebene skal være forskellige afhængig af, hvad
hvad for en tilgang man har til litteraturlæsning, og at den måde, vi taler om det, er forskellig. Så det vil sige, at vi kan godt skubbe nogen væk, hvis vi går og snakker om, at man skal læse, fordi at det giver en mere empati, eller man får noget selvforståelse, eller hvad det nu kan være. Altså, men man kan måske nogle gange have nogle greb, eller nogle måder at vise tingene på, som gør, at man selv får den oplevelse gennem noget nogle initiativer, vi sætter i gang. Og det tænker jeg, har noget personale, der bliver skide kloge på, og som gennem den her model kan få nogle rigtig interessante dialoger, både i huset og ud af huset. Jeg er sikker på, at du gerne vil dele dine tanker også i de mere uformelle fora omkring modellen her. Vi skal altså også lige have djævelens advokat på banen. Der har jo været en proces, hvor at modellen er blevet kvalificeret af biblioteksmedarbejdere, og der er dukket rigtig mange gode spørgsmål op. Og Thomas, nu vender jeg blikket mod dig, fordi læsning er jo en mangefacetteret, meget, meget kompleks størrelse. Man kan sige, at altså, sproget er alles og ingens, og det samme med læsningen. Hvem ejer læsningen? Hvad kunne der være af blinde vinkler ved at sådan kaste op i fire bobler og en læser i midten? Hvad misser vi, og hvad med hele den digitale virkelighed, vi lever i? Streaming af lydbøger, der boomer. Hvad nu, hvis man læser en billedroman? Altså, hvordan harmonerer det med den her tænkning, der er i modellen? Altså, jeg vil sige først, at der er jo ingen modeller, der kan rumme det hele. Og tanken er heller ikke, at den her model skal rumme læsebegrebet fuldstændig. Men til gengæld så er det jo forsøg på at anlægge flere perspektiver, så vi ikke kun har et perspektiv. Og noget af det, der kan være interessant i forhold til denne udvikling, der er med formater, altså for eksempel lydformatet undersøgte vi jo også, og det vi gjorde i forhold til lydformatet, det var, at vi forsøgte at sammenkøre det i forhold til, hvor ofte læser børn og unge. Og det viser sig så, at dem, der ikke læser særlig ofte, de bruger heller ikke lydformatet. Og dem, der læser rigtig meget, de brugte heller ikke lydformatet så meget. Men de moderate læsere, der lå midt imellem, det var faktisk dem, der i høj grad brugte det. Når så interviewede dem, så kunne vi godt se, at nogle af dem, der læste rigtig meget, kunne godt finde på at bruge det, men så var det afhængigt af kontekst. Sådan noget som kontekst, det ligger udenom, og det gør det også i modellen et sted. Men der skal man jo arbejde med, at kontekst betyder faktisk noget, at nogle af dem, der var gode til at reflektere over, at formålet med at læse kan skifte afhængigt af, hvilken kontekst man er i, afhængigt af, hvilken, altså kører man i bus, jamen så kan det godt være, at man hører lydbøger frem og tilbage. Der hvor man skal hen. Men det viste jo også, at dem, der var på den ene eller anden måde ikke læste så meget, og som også havde svært ved at koncentrere sig eller holde opmærksomheden, de brugte jo ikke lydformatet. Og der tænker jeg jo, at institutionerne har en kæmpe opgave i forhold til det. Så noget af det, jeg vil sige, det er, at drivkræfterne fordeler sig jo lidt anderledes. Altså, så jeg mener godt, du kan bruge det til at reflektere over de andre formater også. Selvfølgelig multimodale, hvor der er billedromaner osv., altså helt oplagt, det er jo det udvidede tekstbegreb og det udvidede læsebegreb. Ja, med fagbøgerne og faglitteratur. Jamen, helt klart, de ligger der, fordi du kan sige, at sådan noget som at læse en fagbog kræver faktisk også en vis genrebevidsthed, hvis man for alvor skal fatte den der særlige interesse for det. Altså, så begynder man jo at blive mere og mere bevidst om kvaliteten af det, så hvis du... Det kunne jo godt være filosofi, hvis man lå helt op i den øvre ende, eller biografier, eller nogle af de ting, der ligger midt imellem. Ikke? Det kræver faktisk også, at man begynder at lægge mærke til nogle af de ting, som der er kvaliteter ved teksten i sig selv også. Jeg vender blikket herover. Vi har ganske få minutter tilbage. Christine, nu har vi den her, og hvad sker der så nu? Nu går vi alle sammen hjem og arbejder med den. Det kommer øverst op. Hvad tænker du, hvad sker der så? Jeg tænker... Nå, der er nogle redskaber. Jeg ved, der er nogle redskaber på mig. Det er det, jeg lægger op til. Ja. Fordi ellers kan jeg jo ikke så godt vide, hvad I laver, når I kommer hjem. Nej. Det var ikke lige... Det var sådan mere i relation til arbejdet med den her. Ja, der er simpelthen... Der er ud over, at I alle sammen har fået den her udleveret, så kommer den også ud digitalt. Og så kommer der nogle suppleringsredskaber med ud, der kan være med til, altså der kommer nogle kortlægningsværktøjer, der kommer nogle dialogværktøjer, analyseværktøjer osv., så man får som et supplement til den her, så man virkelig kan komme til at kunne arbejde i dybden med modellen. Og det er centralbibliotek.dk, man skal holde øje med, yes. Er det rigtigt? Ja. Ja. Og de er på vej. Det, der er... med modellen, og det vil jeg gerne fremhæve igen, at den går på tværs af generationer. Det handler ikke bare om børn og unge, det handler om målgruppen fra vugge til krukke. Men jeg kan ikke afrunde den her seance uden at sige, at værktøjet kommer til at være meget nyttigt, når vi går i gang
med en ny national indsats for netop børn og unges læseglæde. Det kunne tænkes, at når kulturministeren kommer i morgen, han siger noget om det. Det handler om at styrke børn og unges læseglæde gennem et styrket samarbejde mellem pædagogiske læringscentre, også kendt som skolebiblioteker, og folkebiblioteker. Og det passer jo rigtig godt med det, du siger, Thomas, at der er ikke rigtig nogen, der kan gøre det her alene, og skolen kan ikke gøre det alene. Og her vil skolebibliotekar og folkebibliotekar jo kunne sætte sig sammen, bure sig inde i et arbejdsseminar og gå dybt ned i den her model og finde ud af, hvad er det egentlig, vi skal samarbejde om? Hvilket aspekt er det, der er mest energi i lige præcis i vores samarbejde? Og så tror jeg, jeg vil til at runde af. Jeg vil sige, at du, Thomas, du er klar til en snak ude i Tænketanken Fremtidens Bibliotek og Stand. Vi har også Stine Reinhold Hansen med, en af de andre forskere bag undersøgelsen. Så hvis I vil høre mere om undersøgelsen, hvis I vil høre mere om modellen, så kan I gå hen til Tænketanken Fremtidens Bibliotekers Stand. Der er bæredygtige drinks lige om lidt, men i Tænketankens Stand, der er der nogle særlige bobler. Så jeg lokker lige lidt her. Jeg vil sige tusind tak til dig, Christine, og tusind tak til dig, Thomas. Tak for jeres opmærksomhed, og god arbejdslyst.